Rosén bærer på en bille, ikke stor, ikke lille. Den var sort og blank som sikke, og dens øjne stod på stikke. Skønt den tit var svært at finde, blev den bagerens værste fjende. Og når han rodede rundt i milet, gemte den sig bag panelet. I tror vel ikke, at den kan stikke? Nej, det er kun snak. Og at den hopper, som luser lopper, det gør ingen kakalak, kakalak, la cucaracha, la cucaracha. Det er mexikaners spansk. Og kakelakker, ja kakelakker, sådan siger vi på dansk. Kakalak.